Så ved multiplikation der er der to neutrale tal. Og neutrale tal vil sige, at de gør det samme, uanset hvad for et tal vi ellers bruger. Og tallene det er 1 og 0. Og 1, det skriver vi som a gange 1 er lig med a. Det vil sige, uanset hvad for et tal vi ganger med 1, så giver det altid tallet selv. Og med 0, der siger vi, at a gange 0 er lig med 0. Det vil sige, uanset hvad for et tal a er, jamen så giver resultatet altid 0. Så hvis nu vi sætter a til 300, så vil det sige, at 300 gange 1, jamen det giver 300. Fordi a gange 1 giver a. Og i vores tilfælde her, der var a 300. Og hvis vi tager 0, så hedder det, at 300 gange 0, det giver 0. Så det vil sige, at hvis vi ganger et tal med 0, så giver det altid 0. Og hvis vi ganger et tal med 1, så giver det altid tallet selv. Så derfor så hedder de neutrale tal, og det er sådan set ligegyldigt, om vi tager a til at være pi. Så vil vi stadig få, at pi gange med 1, jamen det giver bare pi. Og pi gange med 0, det giver bare 0. Så det er fuldstændig ligegyldigt, hvad for et tal vi bruger. Med de neutrale tal, der er resultatet altid det samme. Eller 0, hvis det er 0, vi snakker om. Men altså ideen er, at ved 1 og ved 0, der opfører tallene sig ens. Så det er neutrale tal.